Velkommen hos salg- og marketingbyrået OneCorp. Vi er en ung og fremadstormende virksomhed, som holder til i København, men arbejder på tværs af Danmark. Vores eneste erklærede mål er at generere øget omsætning for vores kunder. Dette gør vi ved at koble en solid erfaring med salgshåndværket sammen med specialistviden inden for alle områder af salg og marketing. Vi er meget stolte af vores kundekreds og sætter en ære i at arbejde loyalt og sikre et langvarigt tillidsforhold. Vi arbejder med alle typer af kunder, fra små ejendomsmælere, håndværkere til store pensionskasser og brancheorganisationer. Ingen virksomheder er for store, og ingen er for små. Vores kundeforhold skabes via tillid mellem mennesker, hvorefter vi sammen med vores kunder skaber øget omsætning gennem vores unikke kombination af salgshåndværk og specialistviden. Vi leverer unikke produkter inden for f.eks. forretningsfilm, stillbilleder, salgsstrategi, salgsledelse, grafisk design m.v. og altid med fokus på øget salg. Alle virksomheder har øgede salgsmuligheder, også din. Det er blot et spørgsmål om at arbejde med de rigtige kræfter, sætte ind, hvor det giver mest værdi og undgå store faste omkostninger. OneCorp kan bidrage med dette, selv for et lille investeringsbudget. Kontakt OneCorp for en dialog om dine øgede salgsmuligheder. Velkommen hos OneCorp.